Hej og velkommen til smagning af Julikassens eksklusive øl. Her har vi at gøre med noget, som jeg virkelig har set frem til at præsentere for jer. Det er Other Half Mosaic Double Dry Hopped India Pale Ale. Det er en New England IPA, som er blevet tilsat mosaic humle. Samtidig så er der så også amarillo og citra i. Så det er tropiske frugter, det er citrus, det er græs, det er nåletræ. Det skal nok blive super, super lækkert. Det der ved, som jeg skulle sige, det er jo, at det her, det kommer altså fra The Source. Det kommer fra det første bryggeri, Other Half havde. Det er i Brooklyn, det vil sige, det er ikke en af de andre fjernlæggende. Det her, det er fra stedet. Så lad os endelig få åbnet det her. Det er så med New England IPAs. De er super, super gode til det mad, som vi danskere spiser her i sommervarmen. Det er grillede burger, det er pøller, det er hakkedreng, det er lækre store bøffer. I og med, at det kan skære igennem fedtet i det her, sådan, som vi spiser. Samtidig med, at det forfrisker vores palette. Og så udover det, så har det jo bare en vanvittig lækker smag. Lad os give os i kast og smage på denne her måneds eksklusiv øl. Jeg bruger mit Ale Farm. Tego, kan man kalde det, rødvinsglas til det her. Jeg vil altid anbefale, at man drikker af glas på stilk. Godt. Og igen, når vi hælder, så er vi hælder i indersiden her på skrå, således at når vi har fået nok til øl i glasset, så op på højkantet, så hælder vi i midten, således at vi får noget genereret, noget god skum. Så tager vi stille og roligt her. Godt. Gerne sådan omkring 2 cm skum, så er vi godt kørende. Wow, sikke en aroma, der kommer her. Altså, det er bare tropiske frugter lige i ansigtet. Der er ingen tvivl om, at der er i hvert fald godt humlet øl her. Lad os lige prøve at snakke lidt om smagteknik. Det tror jeg faktisk aldrig nu, siden jeg har nævnt for jer før. Det er jo sådan, at vi mennesker, vi har jo kun 5, eller vi har 5 smage, vi kan smage alt andet, det er en aroma. Vi har surt, vi har salt, vi har bittert, vi har sødt, og vi har umami. Og det ligger så nede på tungen, at vi har det søde ude forrest. Så har vi surt og bittert. Sødt, surt, salt, bittert og umami. Det er på hele tungen. Bitterheden er bagerst, det vil sige, det er også derfor, du har en ølsmagning, så sørger du altid for at tage en slurk af øl. Du må aldrig spytte ud, du skal have det hele med. Når du så er, at du tager en slurk af det, så luk munden, og så ud gennem næsen, så får du simpelthen sådan det hele rundt i systemet. Vi kender jo alle sammen til, at når vi er syge, så kan vi smage det, vi spiser. Og det er det samme her. Godt. Lad os kigge lidt på ølet. Der er ingen tvivl om det, at det er en Hazy New England IPA. Den er gullig, den er grumset, den er uklar. Der er masser af protein og fenoler i fra heldigvis en voldsom mængde hvede havregryn, der blev brugt. Og så er der selvfølgelig brugt en gær, som ikke gider at bundfælde. Det vil sige at enten falde til bunds eller stige op til toppen, når den er færdig med at gære. Det her, det er bare tyk, det er juicy, og lad os da få lugtet til det. Græsset, meget fremtrædende, citrus, tropisk frugter. Fornemmer en masse stenfrugt, men det kan også være sådan de her sådan ester, der kommer frem. Der er sådan noget tyggegummi over det. Så det er primært fersken og aprikos, som jeg tænker på. Masser af grapefrugt, masser af citrus, masser af appelsin. Lidt florale. Det kan sagtens være amarillo-humlen, der giver en lidt florale noter også. Godt. Lad os smage på det. Ja, tak. Jeg skal nødt til lige at skænke lidt mere op, fordi at det smagte eddermame lækkert. Godt. Virkelig let faktisk. Meget, meget let øl. Meget smooth.
lider utrolig lemt ned. Virkelig humlet. Ikke så bitter. Virkelig lækker, afbalanceret øl. No bullshit her. Og det er, okay. Der kommer bitterheden. Den kommer sådan virkelig lingering, som man kalder det. Den kommer snigende. Og den rummer paletten nu. Og den bliver der. Altså den føles mest som sådan en gang. Ja, den har det her florale. Lidt, hvis vi skal sige sådan lidt. De hvide blomster, som der kommer på appelsintræer. Kan godt fornemme. Skal lige prøve at have en lille tår til her. Ja, får den igen. Får et sødt anslag, som bare glider over sådan en dejlig bitterhed, der bare får du lyst til at tage en tår mere. Super frækt øl, super lækkert. Og jeg er super glad for at kunne præsentere dig for det her. Det her, det er månedens eksklusiv øl. Det er Showers med Mosaic, Amarillo og Citra fra Other Half Brewing i New York. Brooklyn, New York City. Skål, folkens. Håber, I nyder det.